Jeg har haft en del problemer med at få lavet den her video. Der har været nogle tekniske problemer med filen, råfilerne, som jeg har skulle bruge her. Men jeg tror langt om længe, jeg har fået det til at virke. Og så nu er vi klar til part 2 ud af 2 i computerbygget. Og så kan I prøve at tjekke det ud, hvordan det går. Det kommer til at handle meget om kabling og så videre. Så hvis I synes, det er pisse kedeligt, så er det godt, at I skal springe den her video over. Men lad os prøve at få klippet i det, sådan at vi får så meget med som overhovedet muligt. Jeg håber, I kan lide det. Enjoy. Ses. Sådan der. Så er vi sgu ved at være der, hvor vi skal til at kabelføre den og sætte nogle SATA-kabler i og forbinde bundkortet til startknap og resetter det hele. Ja. Så vi kører strømforsyningen ind nu. Jeg kan faktisk lige tage det her og gøre det færdigt. Og det er... Det er de kabler, der fører med i kabinettet. Det er til at forbinde USB 2.0, USB 3.0 i fronten, HD audio, som er lyden, der går til fronten. Nu sætter jeg headset heroppe, ja. Og USB'erne her. Og så er der reset, som er til at genstarte knappen, power, der er startknappen, HD LED, som der gør, at den står, når harddisken den tænker, at den står og blinker, så den blinker lidt. Her. Og minus plus til, der bare er lys i det. Og det skal altid sidde på det, som der hedder JFP1 på bundkortet. JFP1? JFP1, den sidder lige derinde. Og den ser ikke altid sådan her ud. Det er lidt forskelligt fra Asus til MSI, hvordan de ser ud. Men MSI's, de ser primært sådan her ud. Asus'en er dobbelt så lang. Okay. Det er der, hvor den hedder JFP1. Og der tager man så den første, der skal sidde på her. Nede i venstre hjørne. Det er HD-LED, sætter på her. Og det står ikke dernede, det er noget, man ved. Det, altså, hvis man har rigtig gode øjne, så nogle gange, så står det der. Okay. Lige på den her, der... det står faktisk lige der ved siden af. Hvordan er det, så man lige kan fange det? Lige der, hvis man har rigtig gode øjne. Men det er også lidt misvisende, at de viser det ved siden af, kan man sige, ikke? Find noget fokus der. Det er svært at se, ja. Men... Ja, for helvede. Men der står der også, hvad det er. Okay. Og ellers så mange gange, så følger der sådan en lille dims med, man kan sætte på, så man der ligesom er en lille guide til det. Men den hedder ellers, så hedder den nedefra, så er det HD-LED først, ned til venstre. Ja. Ved siden af den, der sidder reset. Over reset, der sidder power. Ved siden af power, der sidder minus. Og ved siden af minus, der sidder plus. Sådan. Det er jo vildt, det der pis. Men okay, altså. Du har ikke rigtig lavet andet i lang tid nu, så... Nej, præcis. Der er ikke noget at sige til, man bliver vildt til det. Hvad er det, du har der, så? Det er USB 3.0'eren. Jeg tror, at vi vælger at lade være med at køre den her op, og så kører vi den ind her for siden. Sådan, så den bare lige lægger sig. Ja, det er måske en meget god idé. Sådan der, og så kommer den til at sidde sådan her, ikke? Ja. Så kommer grafikkortet jo så til at grave ud over, så kommer man ikke rigtig til at kunne se den. Nej. Så har vi vores HD-audio her. HD-audio sidder... Nu skulle jeg lige til at sige altid ned til venstre, men det er altid det yderste stik ned til venstre. Den her, den sidder lige lidt, fordi de har lavet sådan en fin lille skjold her, så sidder det lidt mere over til højre, men den er stadig det yderste stik til venstre, og det er det. Hvad er det her? Altid. Nu har jeg siddet og kigget på den til tid. Det er en kølerprofil. Okay. Jeg er faktisk ikke helt... præcis klar over, det er et eller andet chipset, der sidder indenunder. Okay. Jeg er ikke helt præcis klar over, hvad det er, der sidder inde bag. Det her, det er også en kølerprofil. Ja. Så alle tingene har sine funktioner herinde. Vi har et problem. Hvad så? Der er, for at dit Hue, det virker, ikke? Ja. Jeg har faktisk en løsning til det, som vi kan lave. Men... USB ned i fronten, for at de virker 2.0'erne. Ja. Så skal de sidde til den der ledning, jeg lige sad med der, ikke? Der er et USB-stik, og vi skal bruge en til Hue'en også. Oh. Men jeg har en USB-extender,
som vi lige sætter i. Så den splitter ligesom signalet op? Ja, sådan, så du får tre USB-port okay. i stedet for. Så det er vi et lille problem med, at der kun var en USB til. Men så er der heldigvis råd for, at man kan få sådan en her USB. Expand your USB for Intel-XT. Så når man har fundet USB-mulighed, så kan man lige fikse den der, og så får man lige... Så får man så lige tre nye porte. Det kan vi godt lide. Sådan umiddelbart. Den er også meget simpel at sætte til. Så for det første sådan noget her velcro her på hver side, man lige... Ja, okay. Det bliver sgu meget nemmere, så. Så er der strøm her. Molex er altid strøm. Det er det Molex. Ja. Og så er der vores lille USB-kabel her. Som tydeligvis er lige meget, hvad for en vej, der går ind. Så sætter vi her. Så skal vi bare finde et sted, hvor der faktisk er plads til den her. Man kan sige, man kunne måske gøre det hernede, eller så skal vi sætte den i bunden. Fordi der kommer ikke til at være plads. Nej, jeg tænker, det kunne måske også være meget sjovt, hvis man havde et eller andet. Mit headset for eksempel, det kører på en... på en USB-fætter. Det kunne da være meget sjovt, hvis jeg bare lige kunne pille siden af og smække den ned i der, så kan gemme væk. Jamen, så kan du selvfølgelig ikke få... dongle-ting, ja, eller sådan en lille trådløs, ikke? Ja. Jamen, det kan du sagtens. Så kan vi sætte den hernede, så kan du få lov til at sætte den der i. Jeg ved ikke, om signalet, altså kabinettet går ind og blokerer for signalet, men altså, jeg kan gå på lokum med den, og jeg kan gå ind til naboen, så... Må den ikke, at den godt kan. Vi kan i hvert fald prøve. Det er jo det. Vi kan teste. Og så, hvis det virker, så virker det. Hvis ikke, så sætter den bare udenpå. Så man kan sige, det er rimelig nice, hvis det kunne virke for dig, fordi du ligesom... altså, for det første, så er der mulighed for, når den sidder ude på kabinettet, at man kan komme til at brække den af. Præcis. Altså det, jeg har nu, det er, at jeg har den til at sidde... Jeg har sådan en holder til den til at stå nede på bordet. Den står sådan nede under min midterskærm. Og der... Den fungerer egentlig også som holder til mobiltelefonen og alt muligt halløj der, men der står donglen så, men jeg kommer tit til den til at knalde til den, og det er ikke skide heldigt, tænker jeg. Og på et eller andet tidspunkt, så vil den nok give efter. Jeg kan ikke blive ved med at holde til det i hvert fald. Skub lige lidt herover. Så er det bare at få masken ind her. Og ja, selvfølgelig. Så hvis du skal forbinde den der, så kan jeg lige spænde den der fast, den her. Yes. Der så tager de der fire selvfølgelig der, ikke? Yep. Så har vi dem her, du bagefter sætter i. Se, der sidder nogle huller her, de derinde her. Der er ligesom fire skruer, der bagefter skal i. Du kan starte med... Og de sidder her? Ja, og der. Og der. Og der. Og der, okay. I bund og grund synes jeg altid, at det er sjovt at sidde og bygge en computer. Jeg kan godt lide... Og ligesom, det lyder måske lidt forkert at kæle lidt for dem, men at jeg kræmer dem ligesom og sørger for, at det her det er noget, jeg står inden for selv. Sådan her vil jeg gerne selv modtage den, ikke? Ja, klart. Det er sådan, jeg godt kan lide, og det er sådan, jeg synes, at ligesom, det er den standard, der skal holde. Så det, man godt selv vil modtage, det er sådan, at man skal det er sådan, man sender det ud, ja. Præcis. Sådan har det også, sådan der er også mine videoer. De videoer, jeg lægger ud, det er folk, de videoer, jeg selv gerne vil se. Ja. Men det synes jeg også, altså sådan generelt, så er det et godt kriterie, at man ligesom... Om det er noget, man selv ville synes om, eller det er noget, man selv ville lide. Ja, præcis. Vil jeg blive skuffet over at modsætte det her produkt? Ja, så skal jeg ikke sende det ud. Præcis. Jeg havde kommet til at vende den forkert. Det kan ske for selv den bedste. Der er nogle gange, så de kan godt drille lidt. Vent med at prøve at løsne den en lille smule igen. Bare sådan bare lige så løst. Fordi at de her over, de skal lige kunne bevæge sig. Det fede også ved det her kabinet og den strømforsyning, du har her. Det er kabinettet et silent kabinet for det første, så der er det der sådan noget lydabsorberende materiale indeni. Og en RM-strømforsyning, det står også for, at det er silent, så først når strømforsyningen ligesom har brug for, har ligesom, at der er nok strøm, der kører igennem den, når den kan se, at nu bliver den for varm, så tænder den først blæseren der. Okay. Så den vil holde et meget lavt støjniveau, den her. Sammen med grafikkortene. Først når de er varme nok, så begynder blæserne nedenunder dem. Så alt i alt, så er det en meget støjsvag computer, du kommer til at få der. Selvom at der kommer til at være to grafikkort, og der er seks blæser i den. Og det er fedt.
Jeg går i hvert fald selv meget op i, hvor meget min computer den støjer. Jamen, jeg har det på samme måde, fordi når jeg optager, så plejer jeg gerne... Altså, min mikrofon den æder alt lyd i lokalet. Så hvis min computer den står og siger... Så kan alle folk høre det jo. Ja. Og det er skide irriterende at høre på. Ja, det gider man ikke. Så skal vi bruge en sysfan til... Der her på den nye 440 version. Der sidder der et lille 4-pins PWM-kabel. Okay, 4-pins PWM? Ja, det er sådan set... PWM. Nå ja, hvad vil det sige? Det vil sige, at den her, den, det her lille kabel, det går op og connecter til det her fancontroller PCB her, som går videre ud til fancontrollerne. Det gamle af dem, der var det bare et Molex, der var det bare strøm, der kørte igennem. Der var ikke nogen justerbare muligheder for kabinettet, den kørte bare en bestemt RPM. Mm. Med den her, der kan den faktisk styre på bundkortet, hvis at, bundkortet så siger, ja, men den skal bruge noget mere luft, fordi at den har det varmt, ja. Så kan den skrue op for blæserne nu. Jeg kan se den her wifi John der det er som om det er stik, lige med det der gamle antennestik. Men du har også her. Hvad er det? Der har du sådan to sataner her med. Åh, så skal de sættes på der. Ja, men du har sådan nogle ledninger der, så kan du trække dem op på dit bord, hvis du gerne vil have, de står deroppe for ligesom at få bedre forbindelse. Ikke? Det er sgu da meget sejt. Computer. Ja, det er sgu da meget sejt. Så er der AC-netværk. Så skulle man næsten bare lade dobbeltklæbe den under. Ja, det kunne man jo faktisk godt. Ja, de kunne godt have sat et eller andet. Nu mangler vi bare at sætte SATA-kabler til, så harddiskene de er forbundet til bundkortet. Ja. Og... grafikkort i, sleeves til, connect dem, færdig. Jeg tror faktisk muligvis, jeg lige snakker lidt meget over mig der. Jeg tror vi mangler at sætte... lige sige, jeg har sat den til. Det har jeg sat til. Ja. Hiv den så til. Ja, for det var den, du havde smækket i her, ikke? Ja, det er bare mange gange, så venter jeg med at sætte den til hernede, fordi så hiver den så løs. Eller nå. Men SATA-kabler, så kan vi sætte grafikkort i. Fedt! Det kan du få lov til. Jeg ser grafikkort i. Yes. Det var bare en sand fornøjelse. De har sådan nogle ordentlige mobbedrenge, de her grafikkort. Er de lækre, de her kort der? Ja. De er også silent, som sagt, så de begynder først ved en vis temperatur og begynder at blæse rundt, ellers så står de bare stille blæserne. Ja. Der er ikke noget, jeg lige skal pille af her først på sådan noget? Nej, det er jeg fjerner. Okay. Kan jeg ramme den der? Det lyder sgu meget rigtigt. Ja, nu skal bare lige sige, at det er god pop. Bare lige giver den et lille lidt sådan der. Så sidder den der. Så giver vi den lige nogle skruer hurtigt, så den bare lige kan støtte lidt. Sådan der. Lækkert. Og så tager vi den her. Skal vi have den her? Ja, ja det er vel meget godt. Lige lidt mere at se her over imod. Sådan der. Så skal vi finde det gode pop. Jeg synes ikke, at jeg rammer noget her. Der kommer den. Eller hvad? Nej. Det føles da helt forkert. Nu skal vi se. Den driller lidt. Ja. Hvordan kan det være? Altså, den ligger fandme også højt derinde, ser det ud til. Ja, problemet er, at vi kan ikke køre den helt herned. Det er højst sandsynligt, det er lavet til, at det er den der. De begge to ikke. Så. Kan vi ikke flytte den øverste ene ned, så? Ja, det er faktisk nok nemmere, hvis vi sætter den nederste i først. Ja. Jeg skal bare lige trykke på den anden. Nej, den kan ikke. Det er præcis, og så her, right? Så sætter den bare der. Nu ser vi, om vi kan få den der nu. Ja, ja. Det var sådan jævnt meget nemmere. Nice and easy. Så jeg passer til mikrofonen her, tror jeg. Det var jo stille, når de hører det her. Godt. Så burde det være forholdsvis simpelt nu. Sagde han, og sad fast.
Der tilter de også computeren og sådan noget der. Okay, jeg kan lige... Sådan der. Kæft, mand. Det er perfekte pop. Det ser jo altså sindssygt ud, det der. Ja, det ser jævnt aggressivt ud. Så skal vi til at sætte nogle sleeves. Jeg har kun har taget for lidt med over. Er du noget nu? 1, 2, 3, det har jeg. Hvis... Vi skal sætte de her sleeves her på. Og kæbelkoms sleevesene. Hvordan sætter du dem, siger du? Så er den bare ind imellem. Sådan ja. Så de sætter sig sådan her. På hver side. Ja, og så op i starten, op i starten og i slutningen? Ja, jeg sætter en her, og så bare hernede omkring, fordi okay. Den kommer til at... Nå, det er bare lige det, man kan se. Ja, stykket. Den kommer til at sidde lige derude, ikke? Jeg kan lige ned og hente nogle flere. Ja, så jeg tænker, jeg prøver at se, om jeg kan få det her okay. Til at... Få bakse det på. ...marke ret. Ej, det virker nu umiddelbart, som om det er forholdsvis nemt. Og så det fik jeg så sagt lidt for hurtigt, for fordi hold da op, man skal alligevel... Åh, der kommer den, okay. Og det er sgu da, ja okay, det er sgu da, det er forholdsvis nemt. Og det igen, som han fortalte, det er bare for, at man lige får en pæn bue på det, sådan at, kablerne her, de ligesom bliver, ja, sådan at de sidder det helt rigtige sted i forhold til hinanden, og så får man ligesom det pænest mulige resultat. Sådan der. Dernede. Skal jeg se, om jeg kan tage imod? Ja, som man siger. Hvad? Der var den, tror jeg. Ja, den var. Så prøver jeg at vende den sådan her. Vi plukker den i. Sådan der. Så rykker vi lige på sleevesene bagefter, så de ser ordentligt ud. Ja. Men allerede nu, der ser der sgu egentlig meget pænt ud. Ja, det er også... Det er det, vi prøver på i hvert fald. Ja, jamen, sådan skal det være. Skal vi se, om vi kan fange den her. Og den ligger hernede, føles det som, eller hvad? Nej, jamen det. Jeg tror måske, hvis... Kan du komme... Skal der her? Et eller andet der omkring, ja. Skal vi se, om jeg kan få en små hænder ind. Sådan der. Hvor kæft en masse ledning. Ja. Det skal der til. Ja, ja, selvfølgelig, men damn. Så sådan en dejlig mat overflade. Ja, det er rigtig rart. Jeg har bare lavet et stort klistermærke af mig selv her. Ja. På fronten. Så ruller vi sgu. Det ville ikke være dårligt. Nej. Og så er vi i gang med kabelhelvede. Så er det lorten. Og det her, det er vel det, som man i fagsproget kalder for lort med lort på, ikke? Jo, det er det. Specielt når vi lige nu skal lige finde ud af, hvad der er hvad? Hvad for nogen der er hvad, fordi vi skal sætte... Nej, de skal jo hænge sammen, ja, selvfølgelig. Ja, det skal være på det samme kabel. Det sidste, der skal ordnes nu, det er sådan set bare, at kablerne skal forbindes til de respektive strømstik, som vi havde trukket igennem sammen med strømforsyningen. Og så skal computeren ned og testes. Og da den så ligesom står hernede i Shark Gamings teknikrum og bliver testet igennem sammen med alle de andre maskiner, så er det vi opdager, at for at få en ordentlig SLI-forbindelse, er vi faktisk nødt til at flytte grafikkortet intakt ned. Så derfor endte med at se sådan her ud. Og det er sådan, den ser ud, når den står hjemme på mit stuebord. Og ja, jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må I meget gerne smide den et like. Hvis I godt kunne tænke, at vi laver mere af den her slags, hvor vi prøver at lære nogle nye ting, så kan jeg se, hvad jeg kan gøre. Det kan da godt være, at jeg kan finde et eller andet, en eller anden gut, vi kan tage ud og arbejde sammen med. Who knows? Tusind tak, fordi I så med på den her video. I hvert fald, folkens. Brian from Denmark signing off. Peace.